Am I going to lose to the heartbreaker? I have a girlfriend. Den der fyr her er så fantastisk. Charles. Nå, det er en trippelkamp det her i hvert fald, hvor jeg skal bruge tre Pokémoner. Der er Retrotato nok ikke lige den bedste. I'm a heartbreaker. My name, Charles. Now, I'm having a rotation battle with the opponent in front of me. Okay, jeg tror faktisk, jeg kan kæmpe mod ham, når det er, at jeg har fået mit emblem, så... Falsk alarm! Vi må gå den anden vej og finde nogle flere trænere at kæmpe mod. Kan man også lige kigge på de to Pokémon, vi har fået, jo? Tiatuga og Minchino. Du-du-du-du-du-du-dum-bum. Jeg vil også lige gemme for en sikkerheds skyld. Det er jo noget tid siden, jeg har gemt sidst. Lige på grænsen til 10 timer også nu. Hvad tænkte jeg, hvis det var, at dem, der har lavet de her emulator her, var sådan kæmpe store idioter, og så bare gjorde sådan, at man kun kunne spille 10 timer på emulator. Så hvis du kan lide spillet, så køb en rigtig kopi. Slendrian. Okay, lad os se. Åh, du har Skill Link. Det er den dårlige ability. Mild Nature, det er plus Special Attack, minus Defense. Ikke så dårligt. Så kan du blive en Special Attacker, jo. Skill Link. Det er så sådan noget som Double Slap, det bliver lidt bedre. Sådan generelt angreb, der sådan angriber flere gange, det er sådan, bliver bedre. Med den ability. Solid Rock. Bashful Nature, det er neutralt. Reduces the damage from super effective attacks. Det kunne jeg have brugt på den sidste Karakosta til Tuga, jeg havde. Åh. Forhåbentlig overlever den her lidt længere end den anden. Vi havde. Den gør. Den kommer til. Den gjorde. Det der med, når man glemmer, hvad det er, man er ved at sige, og man ikke kommer til at sige det, man gerne vil sige grammatisk korrekt. Ja. Nå, lad os kæmpe mod nogle trænere her. Hvad så, Happy Gent? Nattevagt. Flareon. Det skulle måske være lidt bekymret for her. Men så, jeg tror, at Faceman er meget... Ah, den har ikke særlig godt special defense overhovedet. Det skal jeg passe på med den Flareon her. Men Betty, du har heller ikke særlig godt special defense. Bolt! Det var også ikke særlig godt, fordi jeg har fire Pokémoner, der... godt kan få tænkt til at gøre nas af ildangreb. Sådan, ildangreb er super effektiv imod dem. Og Bro Junior er fire gange så slemt. Så hvis Bro Junior kommer imod en Pokémon med ildangreb, så er jeg finito. Done. Færdig som gårdsanger. Wow, det gjorde ikke ting det der. Super Potion. Der brænder! Nej! Jeg kunne bruge Rollout, men det er nok lidt for risikabelt igen. Er du gal, mand? Den er meget HP, den her Flareon. Jeg skal nok heal min brændert. Hvis man kan kalde det. Det kan man jo sådan set godt.
Nice nok. Bare lige healer den bare noget her. En burn heal. Hvorfor bruger den bite og ikke Fire Fang? Fire Fang gjorde jeg meget mere. Jeg så engang, hvad der var, der gjorde mest i Sonic Boom og Spark. Jeg tror, det er det her, faktisk. Måske jeg indgriber den bare ind til den, ja, når, ned til en range. Ja, jeg kan dø til en Fire Fang. Det kunne være den strategi. Oh man. Sonic Boom. Selvfølgelig er du brug prioriteringsangreb og er paralyzed, så bliver du ikke paralyzed. Men når jeg gør det, paralyzed hver evig eneste gang. Feels bad, man. Jeg burde egentlig gå tilbage og først og fremmest heal igen, men så bagefter også køber nogle lidt flere healing items. Skal jeg have mig et par super potions? Kunne det være, det var også var nok for nu? Jeg vil cykle! Whee! Det er sådan lige sjældent, det kommer til at huske på, at jeg faktisk skal cykle. Det er så meget mere behageligt at løbe i de nyere spil. Hey! Du der! Skal vi cykle om kap? Obama Snow. Undskyld, Obama Snow. Det skal jeg passe på med. Vi får den til at falde i serveren for at være sikker. Okay, jeg må lige... Det har godt gået ondt. Det var gjort det også. Au. Men nu sover du også. Men jeg tager ikke nogen risiko her. Har du nogen gode angreb? Du har Metal Claw, du kan bruge. Det er nok. Bro Juniors første kamp. Let's go. Jeg kan bruge Fairy Cutter et par gange. Og jeg kan også bare Metal Claw. Ej, Metal Claw bare. Den. Swagger. Det kommer til at gøre ondt, hvis jeg rammer med den næste Metal Claw. Eller rammer mig selv. Det gjorde jeg. Ja, det var ikke så slemt igen. Godt fortsætte. Nice. Godt gået, Pro Junior. Det var ikke så skidt igen. Katten går fuldkommen amok lige nu, sådan en hel. Mæh, jeg må løbe over det hele. Det er jo ferie, så det går nok. Så hun må gerne. Jeg tror ikke, min underbrug sådan har noget mod det. Han, hun har lidt sådan brokket sig, så det er fint. Ah, babyfugl! Wallaby! Wallaby!
Wallenberg. Wallenberg. Jeg kan også få mig en ting deroppe med, hvis jeg bruger cut, men det er lidt et spil af HM. Kan bare bruge Nightshade mod den. Bronzong er så utrolig irriterende, fordi den er så fysisk defensiv. Eller defensiv på begge kanter, tror jeg. Hæves det. Defensiv i hvert fald. Men Nightshade gav jo altid 67 damage, fordi jeg er level 26. Så det går lige. 4 slag. Brug du bare Iron Defense alt det du vil. Det gør stadigvæk kun 26 damage. Det her. Det kan du ikke lave om på. Åh oh nej, det bliver ved med at gøre ondt, det der. Jeg melder at bruge mere Iron Defense. Level 26. Bug Bite. Se, det er bedre end 4 V-cutter. Tak skal du have. Bømmi sjakker sin egen hale lige nu. Det har jeg ikke set, hvad gør før. Amis, du tørsede. Hvad er det her? Hey! Nyt område! Er der ikke noget med, man kan få... Jeg skal lige ind på Bulbapedia. Og kigge på Lostlorn Forest. Velkommen tilbage, Happy. Jeg kan godt huske det her område her for Black, tror jeg. Men bare fuldkommen glemt alt om det faktisk. Så det er jo nyt område det her. Helt sådan, lige pludselig. Jo, det er også i Pokémon Black det her, det er rigtigt. Interessante Pokémoner, man kan få her. Hvis ikke det var randomized selvfølgelig. Ah, det er gennem et event, man kan få Zoroark i det her. Så det skal jeg ikke forvente at få ud af det her. Nå. Jamen, så lad os da fange en ny Pokémon her, jo. Faceplant er i front. Super. Se, hvad vi kan få. En Steel-type igen. Og Elektrisk-type igen. Men en god en af slagsen. En rigtig god en af slagsen. Hvis jeg sådan kan ramme mit hypnose, tak. Godnat. Brug et par Nightshades. En til. Nice. Så skal du bare lægge dig til at sove igen, lille ven. Og så når du vågner op, er du i et dejligt varmt hjem igen. I et helt nyt dejligt varmt hjem. Easy. Cool nok. Vi fik Magnetons nye udvikling i generation 4. Sometimes the magnetism emitted by a magnetzone is too strong, making them attract each other so they cannot move. Cool. Endnu en Pokémon med tre hoveder faktisk. Magnet. Det er det jo også.
Magnetos. Super. Fik vi jo den. Lad os se, hvad det ellers var herinde. Men først en træner. Dun dun dun. En breeder. Så har han nok kæmpet et par flere gange, hvis det er ved at rykke ud af det her område her. Florentino. Jeg har ikke noget krasangreb. Det er jo ikke så godt det her. Åh, jeg putte en også healet inden det her. Men lige meget. Jeg tror ikke lige, om Dr. 20 har special attacks at bruge. Åh, den døde også alligevel til sig i chok. Rip. Og Ferret. Kan jeg også godt slå med faceplant. Bum, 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 bum. Nice. One shot er vi. Alting. Cool. Egg bomb. Det er normalt, er det ikke? Jo, det er det. 100 damage, 75. Tak med flinch. Lad os bare lade det. I orden, Jonas, du må hygge dig, og tak, at du kan kigge forbi. Du må have en forsigt. God aften, så. Rup. De laglyde der. Okay, så kan vi se, hvad der ellers var her. Karnevine! Karnevine! Sådan lyder den nogenlunde i animeen. Karnevine! Det var den Pokémon James havde i en periode. Big Nugget! Den skal nok sælge godt. Mike! Så du hedder Mike. Jeg vil lige møde dig. Jeg skal passe på den her slugma her. Ellers kan den godt ramme hårdt, mener dens ildangreb. Bolt! Hjælp! Spark. Der er lige kommet sådan en gåde på Twitter, der lige sådan fik mig til at fryse et øjeblik. Three doctors said that Robert was their brother. Robert said he had no brothers. Who is lying? Jeg burde ikke sådan tænke så meget over det. Det er jo ikke det, jeg sådan skal fokusere på nu. Trapinch! Så har jeg set nok her. Okay, Arena Trap. Så det mener du, var? Okay, jeg skal slå den ud hurtigt. Det var nemt. One-shotter alt. Så tror jeg faktisk lige, at jeg vil putte experience her på Retrotato. For han skal bruge én level, så udvikler han sig. Så han kan blive lidt stærkere. Og Bro Junior har allerede bevist, at han er ret stærk i forvejen. Hey trainer, you have a Pokédex, I see. I'm a traveler, blah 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 blah. By the way, do you know a Pokémon called Zorak? Seismic Toss. Det er også et angreb, der gør lige så meget som ens level. Oh! Wow!
Hallo? Spooky alligevel. Nå, seismic toss. Seismic toss. Yep, det er ligesom Nightshade. Bare fighting angreb i stedet for. Ingen kan lære det. Fed. Den Solrock dog. King's Rock. Cool. Den kan jeg faktisk putte på en Pokémon, så critical hits bliver lidt mere sandsynlige. Det kan også udvikle en Poliwhirl til en Politoed og en Slowpoke til en Slowking. Men ikke det her spil her. Putter det bare på Bro Junior. Fordi man kan ikke bytte det her spil her, siden det er på emulator. Så jeg har gjort sådan, at Helix Fossil! Det er det femte fossil! Jeg har fået! God dang it. Gå nu ind. Fossil, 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 fossil. Helix Fossil. Old Amber. Dome Fossil. Cover Fossil og Claw Fossil. Vi har fem forskellige fossils at vælge imellem, når vi kommer hen til at kunne få revived et fossil. Fossil, hvad skal der ske? Skot. Åh nej! Solsten! Åh. Solsten. Åh. Nice flinch. Jeg ved det faktisk ikke, Happy. Jeg regner med, at det sådan kommer til afstemning, hvad jeg skal tage næste gang. Det bliver enten Pokémon Yellow, Pokémon Crystal, Fire Red Leaf Green, eller Platinum. Forestiller jeg mig, jeg er en af de spil der. Der er ikke så meget at tage mere, jo. Fake solsten, præcis. Jeg kunne faktisk godt forestille mig, at folk enten stemmer på Fire Red Leaf Green eller Platinum. En af de to der. Jeg ved ikke, hvilken en endnu folk ender med at stemme på, men det bliver en af de to der, tager jeg ved på. Det bliver i hvert fald ikke Pokémon Yellow eller Crystal. No way, at det kommer til at ske. Jeg prøver sådan lidt efter en vej, hvor jeg kan komme derop. Det er den mand der, der er zoomet utrolig meget ind på lige nu. Kommer ikke til at ske i forløbet, tror jeg. Pokémon Go! Jeg ville ønske, at jeg kunne streame Pokémon Go. Det kunne have været mega fedt. Men også, at jeg skal bruge Waterfall for at komme derop. So much for that. Men jeg ved ikke, om vi vil turde gøre det, fordi folk er jo blevet overfaldet, sådan ved at streame Pokémon Go og sådan noget, jo. Det er mega skræmmende. Så jeg ved ikke, om jeg tager løb samme risiko. Nogle folk er jo bare fuldkommen sindssyge i den her verden her.
Jeg kæmper mod jer endnu. Jeg kan bare lige tilbage og healer for en sikkerheds skyld. Og jeg tror også bare, hvis det var, at jeg begyndte at streame Pokémon Go, så ville folk nok også bare komme hen til mig sådan helt: "Oh, det er dig, der streamer, oh my god." Og så var jeg totalt abekatte foran kameraet. Tvillinger. Okay, ikke tvillinger måske. Niggastue. Bidoof. Og Lord Helix. Oh my god. Du får en ægbombe lige i ansigtet, Bidoof. Fra mig til dig. Æg. Det var engang sådan kun halvdelen. Æb. Hjert burt. Ha ha ha. Bidoof. Jeg undrer dig. Bare brug af ikke bomb igen. Biu, boom. Bidoof. Det var sølle det her, den kamp her. Venst! Stop! Kan vi komme videre til højre her? Faktisk. Hold op. Kan vi komme ind til en rute mere, faktisk, så? Kimberly. Ah, det er Champions League-kampen, der er blevet rykket til i morgen. Dortmund, Monaco, fordi der var en eksplosion. Red Tornado is evolving! Et af de få udviklinger, der faktisk er. Noise. Pink 4. Fed. Marvelous bridge. Truly marvelous. And also a bridge. Det er ikke løgn. Står du i vejen? What? Oh no, is the elevator broken? Hvem skulle have troet det? Jeg vil have limonade. Og stykker af dem. Nu hvor de er så let og bekvemt lige her. Retro Tail is evolving into Rattatas. Xenon. Utrolig, jeg har plads til så meget limonade i min taske. I min lille bitte skoletaske lige der. Okay, det var nok. Sådan lidt er også tom. Der burde være en ekstra limonade eller sådan noget i skraldespanden. Næsten. Det kunne godt lige have været på sin plads, synes jeg. Du.
Christine! Christine! Kom, hopper derop. Au! Okay, det gjorde næste der. Det gjorde pænt næste der. Au! Det har været en kort forestilling, hvis det var, at Faceplan var død til den. Skærmeri der. Du kan klikke på linket nede under beskrivelsen, Happy, så du kan se, hvor meget det koster. Oh wow. To for. Jeg har stadig healet Faceplant. Så jeg skulle risikere noget. Kan jeg løbe væk med den her? Nej, det kan jeg ikke. Hvad skal Christian? Velkommen til. Løb for livet!